Goddag og velkommen til Radiorammen. Vi er i den 1. oktober 2015, en torsdag. Og i dag har vi nogle gæster i studiet. Vi har DJ Lise, som fyrer den af. Og vi har Gil, som har været på Tøjhusmuseet. Våbeneksperten Gil. Hej. Og så har vi Niklas, som er vores studietekniker i dag. Og Lisbeth, velkommen til alle sammen. Ja, tak. Tak. Og vi starter lige med at høre lidt musik, som er blevet lavet her på Kunstskolen Rammen. Med Lise og Niklas. Kids don't care. Hands in the air. Plus. Ja, Yes. og så er det tid til at slutte af. Skal vi ikke sige tak for i dag? Vi skal lige slutte med vejret. Hvad for et vejr bliver det i dag? Det er 10. Ikke sol. Te-vejr. 10 vejr, regnevejr, lortvejr. Eftermiddag 17. Ja. Så er det. Se telefonen. 10 grader. Yes. Lettere skyde. Og eftermiddag sol. 17. Op til 17 grader om eftermiddagen. Fed ryg. Yes. Yes. Det lyder helt vildt. Har du spørgsmål? Hvor mange grader om natten? 19. Sådan. Har du spørgsmål, Lisbeth? Inden du slutter her? Jeg tror, I har spørgsmål været... til vejret? Et spørgsmål til vejret, ja. Nej, det lyder meget fint. I har været rundt om det hele her på redaktionen, tror jeg. Skal vi ikke slutte? Det er tid til at slutte af. Det har været en fornøjelse at spille for jer. Luse. Og vi skal lige sige ordentligt farvel til alle. Hvis I vil have, der kommer mere radio, så send flere penge. Yes. Farvel. Tak for Jeg modtager gerne donationer. Hej. Hej. Hej.